kan da viske kode. Reformen rører os ikke nu, men vi er sikre på, at alt hvad I vil nå, er skoletrætte børn, I ikke kan stole på. Det er ubegribeligt, hvad I tænker nogle gange. Hvad med dem, som jeres reform vil ramme? I lytter til eksperterne, eller sådan dem. Hvem man spørger dem, skal leve med det hver dag. Enten er man bagud, eller så er man skoleklar. Vi er forskellige alle sammen, sådan er det bare. Jeres reform vil give meget ringere resultat, og hvorfor ændre noget, der fungerer optimalt? Lad os nu bare selv tage ansvar. Vi har prøvet det før, det hjælper ikke det I gør. Mens I kræver, drukner vi her, og det minder os om, hvor lidt vi er værd. Og bedre end vi så troede, vi ikke blev ramt overhovedet. Nu der var slet lukket af. Vores eksamener af. Debatten er absurd. Demokrati det dur. Men det her minder mest af alt om diktatur. Så kom nu venner, nu er det tid til at yde mere. Slå i bordet, når tingene de eksploderer. Som medelever, jeg ved at I fornemmer det. Vi bliver til gidsler, når vi mindst venter det. Lad os nu bare selv tage ansvar. Vi har prøvet